Hej, mit navn det er Torben Knudsen. Jeg er skoleleder her på Langsø Friskole. Vores skole er i gang med sit 10. skoleår. Et af vores kendetegn og noget af det, som vi sætter som en værdi nærmest, det er, at vi er en lille skole. Og fordelen ved de små skoler, det er jo, at vi kommer hinanden meget tæt på hinanden, hvor børn og voksne er meget sammen. Vi opdager næsten alt, hvad der kan være med børnene, og hvis ikke de selv opdager det, så skal vi nok få det at vide af nogle af de andre børn. Det her med, at børnene fra 8. klasse, som er vores ældste årgang, og helt ned til 0. klasse, er sammen på kryds og tværs, det er noget, vi værner om og gør, hvad vi kan for at holde hævd. For eksempel så har vi lige været på lejrskole, hvor vi jo oplever, at børnene er sammen på kryds og tværs. Vi er spiller, der er grin, synes og mund, når vi